altså, det er kun dem, der har råd til det, ikke? Så det er jo ikke alle sammen, der har råd til at bygge hus. Men man tænker da trods alt over. Sådan så vores hus ud, bare i hvidt. Ja, det var også dejligt. Og vi var jo nede i Pouls skole i går. Ja, vi sagde, vi tog jer med en af dagene. Det var vi meget velkommen til, fordi vi vil gerne have, I skal næsten med til det barbecue-løg der. Hvor var det nede, siger du? Ja, det er i Patong. Patong, okay. Han har også sin kone nede. Men... Så med det samme, du ved, altså, det er jo det der med respekt og hvad ja. Ved jeg, altså, når vi... Hun tvang mig så også til at komme den første på bordet. Nej, jeg er ikke bare til at gå ud. Der er ikke noget barbecue. Okay, så er vi nede. Det er så thai-boliger, det her. Prøv at se nogle lækre garager, de har. Det er klasse. Prøv lige at se en udsigt her, Bjørn. Ja, for fanden da også, mand. Ser det ikke godt ud? Jo. Ah, men det er jo vildt imponerende. Ja, det er det. Men du skal ikke gå ind med baretager her. Det går ikke dømme. Ah, det må du heller ikke gøre. Men jeg skal slet ikke ud. jeg skal er ikke ud. Vaccineret. Jeg skal slet ikke ud. Der er de blade, du snakker om, Rudi. Mm. Der er tørret. Ja. Dem, der suger rundt i... Ja, dem skal man passe på. Ja. Man skal fandme passe på. Det kan man tydeligt se. Prøv at se, de har også bygget luksus her, Kia. Ja, men de var jo i gang. Ja, det har de faktisk. Det kan jeg sgu godt huske. Kan man da hilse? Ja, så er vi kørt op og kigge på Buddha. Men det er så lige mod solen, så det er jo lidt svært at sige, hvor godt det bliver, ikke? Dernede. Det er flot, ikke? Okay. Jeg ved ikke, hvorfor de ikke er færdige. Det er jo fantastiske. Men det stormer altså, skulle jeg hilse at sige. Det blæser rigtigt. Der kommer de ind. Ja. Der er virkelig gang i sig. Det her. Vi har set, om man har nok til at hjælpe mig. Der var det. Men der er altså også gang i den. Det skal jeg lige hilse at sige. Ej, da kæft. Der er sus i sejlene heroppe. Det er der altså. Jeg synes altså ikke, det gør noget. Nej. Altså, alt frisk luft, det er velkommen. Men sådan ser jeg herude. Og så kommer Buddha her. Buddha, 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 Buddha. Ja, ja. I al hans majestæt.